går. Altså, hvordan Gud han har lagt, hvad skal man sige, sin lov ned i menneskers hjerter. Man kan sige, at der er de 10 bud i det gamle testamente med Moseloven og alt det, vi kender, som også et eller andet sted grundloven og love egentlig er bygget på. Du må ikke begære din næstes ejendom, eller altså, du skal ikke lyve og stjæle og alle de her ting. Men om så man overhovedet ikke havde haft noget ord eller noget lov eller noget, så vil det alligevel ligge i mennesket, at de ikke skal slå hinanden, at de ikke skal røve fra hinanden, at de ikke skal gøre onde ting. Og det er ligesom, jeg tænker bare på, altså hvor rørende det er, at Gud har skabt mennesket i sit billede. Ja. Og han har faktisk, selvom vi er syndere, og det ved vi alle sammen, vi har en syndig natur, vi er syndere, fordi mennesket syndede, og så sendte Gud Jesus for at restaurere relationen imellem Gud og mennesket. Men i bund og grund, der er der den lov i gåseøjne, som er lagt ned i mennesket. At de har ikke lyst til at rende og skyde hinanden og rende og være onde ved hinanden. Det koster faktisk noget at blive ond. Altså, Men det, hvis man giver til det, så bliver man jo også mere og mere ond. Altså, men i virkeligheden så sandheden er jo... Altså sandheden er lagt i vores hjerte. Det er også det, man tit oplever, hvis man ligesom kommer i kontakt med noget, der er sandt, så kan man mærke det dybt ind i det, der er sandt. Det er det. Jeg tror også, at mennesker, de overskrider en eller anden grænse. Hvis man er kriminel eller et eller andet. Hvis du først har gjort det en gang, eller du er utro, så kan du gøre det igen. Ja, så overskrider man den grænse. Det er faktisk et godt eksempel med utroskab. Det kræver rigtig meget at være utro, tror jeg, for første gang. Ikke? Jo, fordi så ligesom man ved bare, at det her, det er noget, man ikke skal gøre. Og så giver man efter for den trang, og det er noget, der tager fat i en. Ja. Og det er synden med et gammelt ord, som driver en til at få mere af det samme. Ja. Men i virkeligheden er det ikke svært, når man holder sig inden for den, altså vi kalder det at være restrained på engelsk. Hvad er det godt ord? Altså, du er begrænset på en eller anden måde, eller tilbageholdt. Du har en vis ærefrygt for ikke at træde over nogle forskellige områder, ikke også? Og det må jo være fordi, og det er fordi Gud har lagt den lov i vores hjerner, ikke? Det kræver meget første gang, man gør det. Det er det samme, hvis man stjæler et eller andet ting, ikke? Altså, man begynder at stjæle sig første gang, man har lidt sug i maven, man ved, det er forkert. Men man kan vende sig til det, så kan der stjæle. Du kan vende dig til at være utro, og så lige pludselig så får du ikke det sug i maven mere. Og du ødelægger nærmest det, som er en af den lov, den samvittighed, der egentlig ligger i hjertet for Gud. Det er det. Ja, det med, jeg tænker også på, at hvis vi tager hele New World Order og hele, altså Satan i virkeligheden, altså hvor hårdt arbejde det egentlig har været for ham at føre folk så langt ud, som de er nu. Det er rigtigt. Altså fordi man har jo fået brugt folks den der sunde begrænsning, restraints faktisk, ikke? Altså så, som alle folk på en måde har i hjertet, den findes nærmest ikke mere, fordi den er blevet nedbrudt. Moralen, man kan kalde det en form for moral, det kan man kalde. Som måske, i hvert fald for indtil for 100 år siden og 50 år siden måske med god vilje, kunne man sige, at det var ganske normalt, at du ikke gik ud og stjal noget på en byggeplads, at du gik ud og brød ind i andre menneskers huse og altså de der ting, som er så uhørte, den måde man taler på, den såkaldte ytringsfrihed, som man bruger til at svine hinanden med. Altså denne her flom af nedrighed og ondskab og dårligdom, som flyder ud over de sociale medier også, ikke? Og den måde, man sidder, bare politikerne sidder og nedgør hinanden og taler til hinanden og så videre. Sådan, det fandtes jo ikke på den måde, hvis du bare går 40-50 år tilbage. Vi kan jo til at tænke op og snakke om, når vi kører her, ikke? Altså sådan langt ude på landet, et lille landsbysamfund, og ligesom tænke på... Hvad skal vi her? Jeg vil godt nå lidt på den her vejarbejde, så jeg kan ikke lige finde noget af vejen. Vi kommer til venstre her. Tror du ikke, man kunne køre igennem der? Jo. Det kunne man måske. Det kunne man ikke. Det kunne man ikke køre igennem. Forstod du det? Det forstod du på det skilt?
Jeg tror, det er det betyder. Jeg forstår det ikke. Godt. Men der må være skilt her til om... Umleitung står der der til venstre. Til venstre? Jeg ved ikke, om det er det. Ja, men vi snakker den her by, ikke? Altså, hvis nu man har forestillet, at den her by, den har været fredet for fjernsyn. Hvis man bare forestiller den her lille by, der bor 1000 mennesker, eller et eller andet antal mennesker her, og man tænker, at fjernsyn var aldrig kommet hertil. Og heller ikke medier og andre ting. Så vil de jo sandsynligvis have bevaret det der såkaldte gamle dyder, den der moral, der var dengang. De ville ikke stjæle fra hinanden, de ville ikke have travlt med alle mulige syndige ting faktisk, eller sådan umoralske ting. Så når man tænker på New World Order, hvordan de i flere hundrede år har sat sig ned fra starten af og planlagt, hvordan skal vi egentlig bære os ad med og nedbryde moralen, ikke? Og ødelægge mennesket så meget, så de vil tage imod den agenda, vi har. Det ved vi jo, at det er sådan, de har tænkt. Det har de tænkt fra starten. De har indført. Og de har så infiltreret deres idéer i alle, gennem deres hemmelige loger og sådan nogle ting, ikke? Så de jo gået ind og infiltreret alt, hvad der var af magtstrukturer og påvirkningsapparater, medier og stater og virksomheder. Hvad der virker på mænd, hvad der virker på kvinder. Præcis. Det virker på mænd og sidde til fodbold og kvinder og soap opera og sådan nogle ting, ikke? Og mode og musikindustrien og alt, hvad folk normalt kender nu, som man aldrig ville have taget. Altså, jeg tænker i 20'erne og 30'erne, hvor der var det, altså forskellige sådan den nye moderne ting, hvor folk kunne vildt farve over, hvor løsslående det hele var, ikke? Altså, vi går 100 år tilbage, man vil aldrig have taget imod det, vi tager imod i dag. Men det har man indoktrineret folk til. Det har man, som du siger, overtrådt folks grænser. Der er pornografi. Ja. Så alle børn og alle går nu ind, og alle lukker øjnene for det. Det er selvfølgelig ikke så godt lige med det og det og det. Men der er ingen, der gør noget ved det, og man kan ikke gøre noget ved det. Det er ikke en overskridelse. Før i tiden var det en kriminel handling, hvis der var en blotter. Det er der vel også. Jo, det er måske også strafbart i dag, det ved jeg ikke. Ja, men du kan bare tænke på fjernsyn og se, ikke? Det er fuldstændig. Men det er faktisk hårdt arbejde for satan. Altså, det er faktisk hårdt arbejde at nedbryde og ødelægge den der naturlige begrænsning, som mennesker virkelig har i sig. Det takes an intelligent plan. Altså, det er virkelig en intelligent strategi af nedbrydning. Og man undskylder sig, man bliver jo gjort til grin, hvis man er sådan en, der... Og så er man snærpet, eller man er ikke med på moden, eller man er... Altså, jeg kommer i tanke om den, til den fest her, ikke? Altså, hvor storesøsteren rejser sig op, og man kan nærmest høre, hun undskylder nærmest over for lillesøsteren og forsamlingen, at hun ikke bruger de der ord, som jeg ikke vil gentage. Hvordan man taler til hinanden i dag. Hun var også langsom til at komme med på det, og hun synes også, det føltes lidt mærkeligt i starten. Og sådan noget. Forstår? Altså, og du kan mærke, at hun har stadigvæk den naturlige grænse i sig med, at det lyder ikke rigtigt at sige de her grimme ord, som mennesker siger nu. Ikke? Altså, og det står hun og undskylder, fordi hun er så påvirket af hele omgangskredsen, og det er hende, der er noget galt med. Det er det normale, der er noget galt med. Det er det unormale, der er blevet normalt. Lige præcis. Og hvis du tænker på fjernsyn og hele taget kulturen, det handler hele tiden om at være grænseoverskridende. Altså ny kunst, der skal bryde nye grænser, der skal provokere helt vildt, ikke? Moden skal provokere. Fjernsynsudsendelser, humoren, det handler om at være så provokerende som muligt, og så over grænserne som muligt. Ikke? Og det er jo det, der er hele satans plan i, at nedbryde de der sunde, indre begrænsninger, som vi trods alt har i os. Efterhånden ingen vil være under den begrænsning, som altså man kan sige alting. Bare tænk på det, jeg nævnede før med den måde, man taler på de sociale medier. Altså tænk på, hvad man får lov til at sige til mennesker. Altså hvad der kan komme ind i ens brevspræk af ting og sager, hvad officielle personer må finde sig i. Den mangel på respekt og mangel på ganske almindelig menneskelighed, altså opdragelse, hvad skal man sige, ordentlig måde at være på. Det har ikke nogen positiv betydning længere.
Altså, jo mere utræret du kan være, så kalder man det satire og humor. Men det hele er med til at degenerere mennesket. Ja. Og vi er blevet en degenereret generation. Og det er sådan, du ødelægger et samfund. Det er ved at ødelægge moralen. Ja. At degenerere mennesker, sådan så de bliver fuldstændig ødelagte. De stopper ikke. Nej. Men det er jo også det, jeg tænker på. Jamen, det er jo en smart plan. Fordi hvad er det, vi ser? Vi ser den ene lov blive lavet efter den anden. Ja. Og det er jo nødvendigt, fordi når du har så meget ondskab, for eksempel alt det, du har af børnevold og alle mulige overgreb, der sker, jamen menneskene skal blive onde og ukærlige. Ja. Og det er det, de sådan set er blevet i et stort omfang, fordi de ikke er blevet begrænset til, hertil er ikke længere. Og i stedet for at selv tage den begrænsning, eller blive opdraget til den begrænsning, så er man så ude nu at lave love, sådan så man kan straffe dem, der man fanger, som går over de her begrænsninger. Ja, det er jo et fuldstændig dead end. Hvor mange love skal vi have for at begrænse den ondskab? Til sidst så flommer den ondskab ud i fuld flor, og så kommer vi ikke til at kunne styre det. Det gør vi ikke. Vi kommer ikke til at kunne styre den ondskab. Og den borgerkrig, så at sige, der kommer til at blive bare i vores land, med det had, som bliver sat op imellem grupper. Og det sker jo over hele verden. Det er jo også en del af New World Orders plan. Det er jo, at grupper kommer op imod hinanden, ikke, Lars? Jamen altså, det er fuldstændigt. Og det er jo det, som du har taget an på først, som du siger, ikke? Det er det der med, at hele Satans og New World Orders plan i det her, det er jo at skabe et problem, som gør, at vi efterspørger den løsning, som de altså som det, som de ønsker. Og hvis vi siger nej til den løsning, så er det, de ønsker, det er et verdensherredømme. Ja. De ønsker et verdensherredømme, hvor vi som mennesker efterspørger nogen, der vil tage magten over hele verden og styre hele verden. Ja. Og for at gøre det, så skulle det jo skabe et problem, og det er jo det, for at komme tilbage til det, det er jo det, den ondskab, den har de jo skabt med vilje. De har nedbrudt alle vores moralske, sunde grænser, for at gøre os så umoralske, at vi alle sammen jo godt kan se, at det kommer jo ikke til at gå. Fuldstændig. Og så bliver vi de onde, hvis vi ikke synes, at den orden skal indføres. Ja, for vi ønsker jo ikke at løse problemet. Det er det. Og det er sådan, Satan hele tiden opererer. Det er sådan, New World Order hele tiden opererer. Man skaber et problem som terrorisme, ligesom global warming. Altså man skaber problemer, som ikke er rigtige problemer. Ja. Og så kan det godt være, at det sådan set bliver rigtige problemer. Ja. Altså for eksempel, at mennesker bliver ondere og ondere. Det gør de jo, fordi du nedbryder deres grænser. Så det sidste, det som vi snakker om først, ikke? Altså hvis du har været utro nogle gange, så lige pludselig gør du det bare. Så har du ikke den følelse så stærkt ind i det. Til sidst holder du vel helt op. Og det er jo der med, så de ødelægger det samme med terrorister og andre ting. Altså noget, der ikke er et problem til at starte med, det kan jo ende med at blive det problem, som de sagde, der var. Ja. Fordi folk, for eksempel terrorisme, altså hvis du bomber folk i fremmede lande, så er det klart, så skaber du jo terrorister. Men der var måske ikke nogen i forvejen. Nej. Så du siger, der er terrorister, som der ikke er. Det er jo en provokation. Og så bomber du dem, og så vil de gerne forsvare sig, fordi deres koner og børn bliver dræbt nede i det der lande. Og så bliver der det, vi kalder terrorister, men som du lige så godt kunne kalde frihedskæmper eller et eller andet, fordi de forsvarer sig bare mod en overmagt udefra, som er så urimelig, så de bliver nødt til at gå i kamp mod det. Ikke? Men det er det, der er helt planen. Altså, det er at skabe den situation, hvor vi bliver nødt til, eller hvor vi alle sammen faktisk beder nogen om, når FN og NATO og EU, og vi ikke nok styrer os alle sammen, fordi I kan jo se, hvor galt det går, når vi styrer os selv. Det er jo allerede sket, altså hvor man kan sige, forældre, de går ned til eksperterne i børnehaven og psykologerne for at få hjælp til at opdrage deres egne børn, som de selv kender, som er deres eget kød og blod, men de er blevet bildt ind, at de ikke magter opgaven, men det er eksperterne, der kan løse det for dem. Ja. Så det starter jo helt fra bunden af, at man intimiderer forældre til, at de ikke har autoriteten over deres egne børn, at de ikke kan få deres børn til at holde op med at skrige, de kan ikke få ro i deres eget hjem, de kan ikke få ørenlyd. Ja. Altså, deres parforhold går i stykker, fordi de ikke kan magte børnene. Det starter allerede helt der med den intimidering af, at du må ikke engang tilrettevise dit barn nærmest i et supermarked, så er der en, der
kan ringe til kommunen og sige, at han overgriber sit barn, og han skælder sit barn ud og sådan noget, ikke? Og det vil sige, at de bliver mere tamme og lamme, og kan ikke foretage sig noget som helst af skræk for at blive rapporteret i et rapporteringssamfund, som også er blevet skabt. For vi alle sammen skal angive hinanden og være imod hinanden. Ja. Et stikkersamfund. Når vi så ikke have, at ham, som overgriber børnene inde ved siden af, bliver afsløret. Sådan er det altid. Selvfølgelig vil ordentlige mennesker have, at mennesker skal holde op med at være onde. Men det er bare så intimiderende, den måde, det hele er sat op på. Det er så smart. Det er så smart. Så smart. Og så samtidig, fordi mennesker bliver mere og mere ødelægte, så er der også flere mennesker, forældre, som faktisk ikke magter opgaven. Altså, så man skaber det problem, som så... Og hvad er løsningen? Det er altid den samme løsning. Det er, at vi skal have mere stat, vi skal afgive mere frihed, vi skal have mere overvågning, vi skal afgive vores magt. Kommunen må da kunne klare det. Hele mindsetet er, har kommunen ikke gjort noget? Det er sådan, mange mennesker tænker i dag. Jamen, hvad med naboen har gjort noget? Hvad med os selv? Skulle vi ikke gøre noget? Har du været inde og banke på? Ja, har du været inde og banke på til en eller anden gammel mand, der sidder, eller en, der er blevet fundet død i 3 uger? Har kommunen ikke gjort noget? Hvad med dig? Altså, præcis. Ja. Så man har skabt et behov for en kommune og en stat til at styre os, som der i virkeligheden slet ikke er. Hvis man havde vendt det om fra starten, eller begyndt at vende det om at give ansvaret og give magten i virkeligheden tilbage til folk selv. Og så EU nu, ikke? Og det næste, det bliver så det her verdensherredømme. Det er jo en ting, man hører tit om EU, tænker jeg. Det er det der med, altså, at de danske politikere er så dårlige, så det er jo faktisk ikke værre at blive overtaget af EU. Fordi de har faktisk en bedre lov, end den danske har. Men det er jo præcis et eksempel på det her. Man ødelægger de danske politikere så meget, eller har så dårlige politikere til at stille op. Altså, at Danmark bliver så slemt, så vi hellere vil have magten udefra. Der er ikke nogen ordentlige mennesker, der tør stille op til Folketinget, når de ved, hvordan man bliver slagtet og bortskaffet. Altså, hvis det er det, medierne vil. Nej, du har ikke chance for at komme ind. Nej, men det er heller ikke nogen ordentlige mennesker, der tør stille op, eller vil stille op. Nej, det er det. Altså dem, som kunne magte opgaven, de løber og skrigende bort. De mennesker har jo alle sammen stort set indset, at systemet er ondt, og derfor vil de ikke have noget med systemet at gøre. Altså, de stemmer sikkert ikke. Altså, de fleste af de mennesker, som burde lede land, de stemmer slet ikke. For de vil ikke have noget med det at gøre. De har indset, hvor fuldstændig korrupt og altså, ødelæggende det er. Og hvad agendaen bag systemet er, derfor vil det ikke være en del af det. Så jeg synes bare, det er tankevækkende, det der med, at vi vil hellere give vores magt til EU end til de danske politikere, fordi de danske politikere er så dårlige. Hvorfor ikke stemme nogle bedre politikere ind i Danmark og bevare magten i Danmark? Altså det er det, der hele tiden er agendaen, det er, vi kan ikke se, hvor dårligt det går her, vi må have dem udefra til at styre os. Og det giver jo hele tiden det der New World Order, så kan EU ikke klare det, så skal vi nok have FN eller en anden verdensorganisation indover, det bliver det næste. En verdensleder. Ja, det er jo det. Ja, men vi startede med at tale om det med netop, altså Gud, altså den ondskab, eller hvad skal man sige, at det ikke er så svært at lade være med at være ond. Nej. I virkeligheden. Altså at Gud har lagt sin lov ned i hjerterne på mennesker. Det synes jeg bare er en sød Gud. Altså, han har gjort det lidt, men det er også mennesker, som gør de lige veje kroget. Ja. Altså, det er også, når vi begynder at bryde de grænser, som Gud har sat op for os, som alle folk før i tiden vidste var der, så sker der en rusjetur. Ja. Så kommer vi ud på en decideret rusjetur af ondskab og ender mere og mere degenereret. Til sidst så aner folk overhovedet ikke, hvad der er op og ned. De ved ikke, hvad der er mand og kvinde, hvad der er pige og dreng, hvad der er... Altså, ret og uret. Ret og uret. De gør ret til uret og uret til ret. Ja. Og normalt til unormalt, og unormalt til normalt. Lige præcis. Det er alt, der bare vendt rundt. Og det er de tider, vi lever i nu, hvor mennesker faktisk har fået et uværdigt sind. Ja. Fordi ondskaben er så stor, og den bliver større og større. Og det bliver ikke sjovt at være her til sidst. Jeg tænker på, at det man træner, det får man jo mere af, ikke? Det man dyrker, det får man mere af, ikke? Altså hvis du bare træner dig i at være ren og hellig med et gammelt ord, eller altså have god moral, så bliver det lettere og lettere, ikke?
Og hvis du træner dig selv i, hvis du giver til hele tiden at være mere og mere umoralsk, altså hvis du hele tiden, utroskab som eksempel igen, eller tyveri, ikke? Hvis du starter med at gøre det, så bliver det nemmere at gøre det næste gang. Og nemmere og nemmere og nemmere. Altså, det er ligesom en alkoholiker eller hver anden misbrug. Altså, jo mere man gør det, jo sværere er det at lade være, jo mere bliver man vant til at blive ved med at gøre det. Så det er jo bare at komme ind på den vej, hvor man træner sig i at gå i den rigtige retning. Og det er jo... Jeg tænker pludselig på sådan nogle gamle dyder før i tiden, der vidste du det med at bagtale. Ja. Det var forkert. Ja. Altså, bare en skoleklasse, du skal ikke bagtale. Nej, bagtale, er der nogen, der ved, hvad det ord betyder i dag? Ja. Altså, svine folk til på nettet. Svine mennesker til i en omgangskreds, så snart de vender ryggen til. Ja. Så tal dårligt om dem. Ja. Kender vi stadigvæk den lov, som på en måde lå i mennesker? Ja. Du skal ikke bagtale, du skal være en god kammerat, du skal stå op for andre og hvad det end kan være. Jeg er da ikke i tvivl om, at der er mange mennesker, der har gode dyder. Men hvis man ser det over en bred spektre, så er der godt nok været en afmoralisering, der har fundet sted, og en overgribelse af vores egen samvittighed. Ja. Og det er jo sådan med samvittighed, at den bliver jo, som du siger, dulmet. Jo mere man gør det, den bliver slidt ned lige præcis. Og til sidst så kan man slet ikke mærke det, at det der, det var forkert. Og det er derfor, når samfundet er så unormalt, som det er nu. Altså, så sætter det normerne for samvittigheden. Ja. Og den normale er jo så uden for flokken. Ja, så det koster noget i dag at være normal. Altså, det koster noget at sige, det har jeg ikke samvittighed til. Lige præcis. Fordi alle de andre, skal vi ikke bare? Ja, lige præcis. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Så er du unormal. Ja, fuldstændig. Og det er jo det, der koster noget nu, hvor i gamle dage var det jo omvendt. Der ville det jo koste noget at gå uden for den moral. Ja. Fordi alle andre ville sige, hvad er du gang i? Altså, det er langt ude, det lige der. Præcis. Men det har Satan også været vendt op med. Ja, så vi kan konkludere i dag, at vi er i en alvorlig situation, fordi det er ikke noget, der bare kan løses. Man kan ikke bare løse en hel menneskehed, der lige pludselig... Er vi ved at køre galt her? Ja, jeg tror det. Jeg føler bare hende der, så er man blevet efter mig. Man kan ikke løse lige pludselig en hel menneskehed. At man pludselig bliver for alle de værdier tilbage. Det kræver et gammelt ord, der kunne lære omvendelse. Ja. Det kræver, at man vender om, hvis man vil et andet sted hen. Du vender om for den vej, ligesom lige nu, før vi vendte om. Ja. Vi kom hen i en dead end, og vi så, den her, den tager os ikke længere. Lige meget, hvad GPS'en siger og alle mulige ting. Så var der altså et skilt, der sagde, at du kan ikke komme videre her. Og tænk, hvis man ville tage det skilt, som siger, ved du hvad, du er altså kommet for langt ud nu. Du skal stoppe med at utro, du skal stoppe med at stjæle, du skal stoppe med at bagtale, du skal stoppe med at lyve. Ja. Bare de ting, og man simpelthen kunne se det skilt for sig og sige, ved du hvad, nej, du skal stoppe med at hade andre grupper af mennesker. Ja. Du skal stoppe med at generalisere, stoppe med at sige, de og den gruppe er sådan og sådan, eller indvandrerne er sådan, eller den og den er sådan. Fordi vi er alle sammen unikke mennesker, og det er en forkert måde at tænke på. Så det er den eneste vej for vores samfund, og for os selv personligt for den sags skyld, det er at komme til et sted, hvor vi erkender, at vi skal ikke videre ud af den her vej. Vi skal stoppe her. Det svarer til, hvis man æder 3 plader chokolade hver dag, og man finder ud af, at man får bumser, og man bliver tyk, og man får det dårligt, og man bliver træt og sløv. Så kommer man jo til et sted, hvor man siger, nu stopper jeg med at spise det chokolade. Det er jo ikke andet end det. og de konsekvenser, som indhenter en ved, at familierne går i stykker, og den smerte, der må være over at være udsat for utroskab, for eksempel. Jeg kan slet ikke forestille mig, at jeg har aldrig prøvet det. Jeg synes, det må være forfærdeligt at opleve. Altså, det er jo en enorm agony, der følger med de grænseoverskridende ting, som bliver foregået. Det, som vi kalder synd på gammeldags. Der er altid en meget dårlig følelse, som kommer med de ting. Og en meget dårlig situation, som kommer ud af det.
børn, som ikke kan modtage en besked eller en henstilling til, vil du være sød at være stille, fordi vi sidder på en restaurant, og der er faktisk nogle andre voksne mennesker her, der godt vil have sig en hyggelig oplevelse. Men de har ikke lært at stoppe. Det ødelægger hele familien, det ødelægger. Forældrene må tage hjem fra ferie måske, de bliver uvenner, de bliver skilt måske, de er så opslidte, de får stress, de er fuldstændig dårlige nerver af bare at have 1 eller 2 børn. Og i gamle dage, der kunne der have 15 børn eller 10 børn. Uden at blinke, de kunne ligge i et værelse, og de vidste, hvordan de skulle holde deres mund, hvis de voksne talte. Altså, det er helt vanvittigt, sådan et skred, der har foregået. Og det er ligesom... Og hvis jeg så nævner det her nu, så vil det være hundredvis af mennesker. Sikkert også mange, som synes, det er fornuftigt, men også en masse, som vil sige alle mulige eksempler på, hvor dårligt det er at være for autoritær over for børn, og sådan skal man heller ikke være, og alt muligt. Men det er jo et eksempel resultatet på, viser det bare. Vi har en degenereret nation. Hvorfor har vi så mange teenager i dag med så store problemer? Det er fordi, da de var mindre børn, der lærte de ikke at sætte de begrænsninger på sig selv, og ikke vælge det som moral. Det er klart, at en 2-årig barn har jo ikke den moral. Altså, hvor skulle den have det fra? Det er jo det, den skal lære. Det er det, barnet skal lære. Hvorfor har man forældrene? Det har man for, at forældrene skal lære begrænserne. Hvorfor har vi alle de diagnoser? Hvorfor har vi alle de unge mennesker med problemer? Hvorfor har vi alle de brudte hjem? Jamen, det er jo på grund af de ting, vi taler om her. Der man ikke stopper med man stopper ikke med at synde. Det er faktisk det, der er ingen, der lærer dem grænserne. Altså, jeg tænker lidt på sådan en løveunger og en løvemor og far. Altså, hvis den ligesom gør et eller andet, så får den altså eller den får lige en varme ind. Okay, nu kommer jeg ud på en grænse, der skal jeg ikke ud. Altså, og det er det samme med børn, at man er bevidst. Altså, folk har jo en dyd af, at ens børn ikke skal have grænse efterhånden. Selvfølgelig tænker de nok, jeg vil godt have, at de ligesom hører efter, hvad jeg siger. Men det er jo ikke sådan, det er i virkeligheden, fordi du spørger dem hele tiden. De forlanger det ikke. Nej, du lærer dem jo, at det er barnets vilje. Altså, hvad vil du gerne lege med, og hvad for en kjole vil du gerne have på, og vil du spise det, eller vil du spise det, og kan du lide det, og kan du lide det. Vi lærer dem hele tiden. Så det er et kæmpe problem, at barnet kun vil have spaghetti og chokoladenadder. Ja. Og det bliver en kæmpe sag, det ender nærmest med en diagnose, altså nu overdriver jeg. Men det er jo det princip, i stedet for at elske dem så meget, at man lærer dem at spise andet end spaghetti og chokolade. Ikke også? Og så de er fri for at køre ud over grænserne, fordi sådan noget som, jeg tænkte tit på en meget interessant ord, for eksempel unge, det er en psykisk lidelse, borderline, for eksempel. Men hvad er borderline? Det er jo mennesker, der er uden for grænserne. Altså, de går uden for borders. Uden for deres grænser, og de kan ikke, de er uden for pædagogisk rækkevidde. Hvorfor? Det er da helt sikkert, fordi de ikke har fået de grænser. Altså, hvor svært kan det være at forstå? Det er jo kærligt ikke at lære sine børn grænser. Og det er jo det, hele vores samfund, altså, man skal nærmest ikke, man må nærmest ikke lære dem grænser. Det er jo igen det der med, at det normale bliver unormalt. Hvorfor ikke være så kærlig over med sit barn, at man lærer dem grænser i alle de små år, sådan at når de bliver lidt ældre, så har de faktisk lidt styr på, at de ikke bare hele tiden råber og skriger og lever sig selv fuldstændig. Det er rigtigt. Altså, vi kan da se med vores børnebørn, altså, der er der overhovedet, altså, når de får de grænser for små af, så er de jo de bedste venner med dem. Der er jo ikke én gang, hvor vi har været over til kaffe eller te eller mad, eller hvor børnene skal ind og sidde ved en computer. Og de sidder og snakker med os midt i det hele, og vi sidder og snakker med dem med de mest fornuftige ting, og morer os og hygger os, og de er totalt socialt tilpasset. Og når de voksne taler, lige pludselig, hvis vi kommer ind i en dyb samtale som voksne, og børnene de så, kan du mærke til her forleden dag, Daniel, vi sad derovre hos Asbjørn og Adriana, og så kommer Daniel ind, og han var 12 år. Så kommer han ind, frisk og frejdig, og i stedet for bare at brase ind, så stiller han sig ved siden af sin far. Så venter han lige, indtil faren kigger op og siger, ja Daniel, hvad er der? Altså, jeg har bare goosebumps, altså, hvad sker der? Overhovedet ikke noget med at være underkøbet eller noget, men han har bare almindelig respekt for, at der er altså lige nogle voksne, der sidder og snakker sammen her.
Det siger man i dag, som om at det ligesom er overraskende. For 100 år siden, der vil alle børn jo være sådan. Så det igen, det normale er ved unormalt. Fuldstændig. Og du hører ikke nogen af dem råbe og skrige eller skabe, så de leger sammen. De gør, hvad de får at vide. Du kan lige lege derhen, og du kan lige gå udenfor. Må jeg gå udenfor? Må jeg gøre det? Og jamen, det glider i olie. Fordi de bare har fået den kærlige nærhed og omsorg og ikke opdraget foran en computerskærm. Og frem for alt synes jeg, at de er lykkelige. Altså det som staten og alle mulige mennesker gerne vil fortælle os, det er, at hvis man opdrager sine børn, så bliver de ulykkelige over det. Altså at de skulle blive ulykkelige, men det sjove er, at man bliver lykkelig over ikke at udleve sig selv fuldstændig. Så vi starter med at snakke om den der, altså man bliver lykkelig af ikke at overskride den der naturlige samvittighed, man har inde. Ja. Altså, når man overskrider sin samvittighed, når man synder i virkeligheden, så bliver man ulykkelig. Ja. Og derfor så gælder det om, at man lærer. Er en narkoman lykkelig? Er en stik-narkoman lykkelig? Ja. Fordi han har overtrådt de grænser. Hvad tænk på det? Så det gælder jo om at lære folk ikke at overskride sine egne grænser. Det er det, man bliver lykkelig af. Og så er der også det med, at børn og mennesker har jo forskellige potentielt god eller dårlig karakter, tænker jeg. De mennesker, jeg har set. Ja. Altså nogle børn, og for den sags skyld også voksne, som jeg har haft med at gøre, som er kommet og sagt, at jeg har de her problemer, jeg vil gerne ændre mig. Jamen der kan jeg jo se, og der kan vi jo se, at nogen har meget lettere med det. Ja. Altså, de skal måske bare have det ved en gang, hvor andre har en dårligere karakter i virkeligheden. Ja. Det er jo også interessant. De har faktisk brug for nogle lidt hårde grænser. Så kan det også være med børn. Altså, de kan få en kæmpe frihed og administrere det. Og andre kan ikke administrere en kæmpe frihed. Det svarer lidt til, hvis du har masser af slik stående i en skål, ikke? De fleste børn, de vil æde det hele. Men der er faktisk også børn, som bare overhovedet ikke behøver at æde det hele. Altså, med det samme, fordi de kan godt, de har den her egen stopper i sig mere end andre. Det synes jeg faktisk er en interessant input. Det er meget sandt. Fordi det betyder jo, at man kan aldrig opdrage børn ud fra en regel. Du bliver altid nødt til at have et feeling med det enkelte barn og det enkelte menneske, for du kan ikke opdrage dem dybest set med regler, fordi det ændrer ikke hjertet. Men at lade være med at gå ud over, vi plejer gerne at sige i vores terminologi, jamen hvad har du selv tro til? Altså hvis nogen vil spørge mig om et råd til et eller andet, som var sådan lidt på kanten, skal jeg gøre det, eller kunne jeg gøre det, eller er det klogt at indgå i denne her forretning, eller skal jeg gøre det og det, måske ikke, altså skal jeg satse det og det på et eller andet, ikke? Så vil jeg jo altid sige til dem, jamen hvad har du af feeling indeni, hvad har du tro til at gøre? Jeg kan huske min svigerinde, hun sagde altid, if you doubt, then don't. Hun var amerikaner. Jeg synes, det hænger ved mig altid. Altså, hvis du tvivler, så er det værd med at gøre det. Ja, hvis jeg skal stå og købe et par sko, forleden dag købte jeg 2 par sko, og det eneste tvivlede jeg på, og de andre tvivlede jeg overhovedet ikke på. Det ene, jeg tvivlede på, det var jeg allerede givet væk. Fordi det er ikke mine. Altså, jeg ejer dem ikke. Det er så interessant, ikke? Og de andre var bare sådan, yes, det gør jeg bare af hele min overbevisning. Det er dem her, jeg har kigget på. Og så tror jeg lige, de andre, de vil også være gode at have. Men de landede ikke på mig. Det der er et fantastisk godt eksempel. Altså, for at forstå noget af det, vi siger, ikke? Det er jo ligesom det, jeg tror mange mennesker vil se lidt sådan en modstrid. At man skal være så, egentlig reagere så meget i sit eget liv og gøre det, man har tro til, og så samtidig tage imod rettevisning for andre. Men det er overhovedet ikke i modstrid, fordi det sidste, det handler om at lære folk ikke at overskride sine egne grænser. Men det er jo for, at de skal lære at reagere i deres eget liv. Det er det. Altså, hvorfor skulle du give et råd, en ung forretningsmand? Det ville jo ikke være, fordi du skulle hænge over ham resten af dit liv. Og du skulle tage hans beslutninger. Det er jo fordi, han skal lære at tage de beslutninger. Men den anden del er, at du skal jo lære ham nogle rammer. Ja, altså han skal jo have nogle sunde rammer at tage beslutninger indenfor. Du kan ikke bare sige til altså et eller andet, som har kæmpe problemer, man bare gør alt, hvad du får på hjertet, så vil de gøre alle de forkerte ting. Så du skal jo både gøre dem frimodige til at gøre det der på hjertet, og samtidig skal du
skal du træne dem op i at leve inden for de samvittighedsmæssige, retsmæssige ting, som der egentlig, altså, som virker. Og det er jo ikke i modstrid med hinanden. Og det vil sige, at den børneopdragelse, som vi hører, altså, det er jo netop total frimodighed og samtidig total efterrettelighed. At hvis mor og far kommer ind og siger, nu må det godt stoppe med det der, så stopper man bare. Og hvis mor og far ikke har sagt, at man ikke må stoppe med det, så må det være, fordi man godt må blive ved. Og så gør man det totalt frimodigt og totalt i tro, som du siger. Og leger altså, af hele sit hjerte. Og så kommer mor og far og siger, nu er det altså for meget det der. Eller nu skal vi vaske op, ikke? Eller nu kommer der altså nogen ind, nu larmer I for meget, nu skal I være stille. Nå, så er det stille. Så det er jo kombinationen af de to ting, der gør mennesker. Og hvad er det, der gør et barn, eller gør en? Altså, hvad er det, der gør et barn ulykkeligt, når de skal for eksempel for at vide, at de skal lave en opgave? Det er jo, at de ikke har den karakter, at de har lyst til at lave den opgave. Men hvis de har fået dannet den karakter, igennem at de ikke er blevet forkælet og dovne og oprørske og frække, jamen så er det lige pludselig blevet til en person, som egentlig kan modtage en opgave med glæde. Og egentlig finde glæden i at udføre en opgave. Det kan godt være, at de måske synes, det er vanvittigt sjovt, men det synes jeg faktisk ikke, vi ser med børnene, det vi taler om. De jo, når Anna, hun siger, ordner I lige køkkenet, så sætter vi os ind og tager en kop kaffe. Tager I køkkenet i aften, så går de jo glade og gør det, og så kommer de tilbage. Så kommer de ind og siger, er noget, I har brug for? Vi har ikke kommet til, man er bare sådan ved at det tror jeg hænger sammen med, at mennesker og også børn, det der egentlig giver dem den dybeste glæde, det er at bidrage. Det er da klart. Altså det kan godt være, at man sådan i sit menneske ligesom tænker, nu kan jeg godt tænke mig et eller andet, fordi man får lyst til det. Men efter man har gjort det, så er der ikke nogen vedvarende glæde inde i ens hjerte. Altså det er sådan, det er lidt som at synes med slik, kan man sige, i hvert fald som voksen, ikke? Altså, hvis man spiser det, kan det være meget godt. Så er vi ikke vildt lykkelige bagefter. Ja, fordi så bagefter så rumler maven, og så tænker jeg, hvorfor spiser jeg nu også lidt et ekstra stykke kage? Ikke? Altså, det kender vi jo godt. Altså man bliver ligesom overmandet af, altså, hvor ser det godt ud, det kage, jeg tager lidt ekstra stykke, ikke? Så bagefter, man er helt tung i maven. Og det er jo sådan, børn også har det, tænker jeg, ikke? Altså, så når de har taget den opvask, så har de det godt, fordi de vil enormt gerne bidrage, de vil enormt gerne hjælpe i husholdningen, de vil gerne hjælpe mor og far. Det er jo også en respekt at vise dem. Altså, det er det jo. Altså, jeg kan huske sådan før i tiden meget sådan, men der var det da tit, tror jeg, børn, de var ligesom, så var de med, og så gik de ud til deres eget. Ikke? Altså, og så skulle de ligesom lave deres egne ting, men det, at man egentlig bare har fællesskab med børn, fordi de er blevet så socialt tilpasset, at de bare kan fungere i hvilken som helst situation. Og det er jo også der, børn lærer noget, når de sidder og lytter på de voksne samtaler. I stedet for, at de skal være i centrum hele tiden. Det er jo det, der sker. Voksne servicerer børn. Så længe børnene er i nærheden, så servicerer de dem. Og så forkaster de dem på en måde, sender dem ud og siger, du må godt til tegnefilm, eller du må godt gå på computeren, eller det siger de jo ikke engang. Børnene forsvinder selv, altså ind i deres hule. Altså, men jeg tænker alligevel, at det får mig bare om det der med, altså hvad kan børn egentlig lære hinanden? Altså hvad kan 2 4-årige lære hinanden? De vil begge to lege med den samme blå lastbil, og så kan de ligge og slås om den, ikke? Og den stærkeste form, og den anden river ind i øjet, og så skal vi til voksne. Der er jo ikke nogen af dem, der har noget. Hvad kan 2 15-årige lære hinanden? Altså, sådan er det jo hele vejen op igennem. Man kan jo ikke lære nogen af dem, der er på det samme stadie i udviklingen som en selv. Prøv at tænke på, hvor meget det er imod naturens orden. Børnehaver, 30 børn i samme alder, som skal, så der tror man nærmest, det er godt, at de lærer at lege sammen, så de bare skal rive øjnene ud på hinanden. Og selvfølgelig er det fint at socialisere med andre børn, men det er jo imod naturens orden. Det er sjældent, man får tvillinger, ikke? Normalt i en familie, så er der nogle år imellem børnene, og det er naturligt. At så kan de trives i en familie. Hvis man nu fik 20 børn på én gang i en familie, det er jo vildt, og det er det samme med de her unge mennesker, tænker jeg, som nu ham der, vi talte med, eller hørte om i går, hvad det var. Hvad var det? Det var en eller anden. Nå ja, nu har vi snakket med forleden dag, som havde fået en diagnose med ADHD, som 4-5-årig. Og så som 16 år kom han væk fra sine forældre
Og så skulle han ind på sådan en eller anden anstalt, hvor der var same kind. Ja. Alle på 16 år, som har fået en diagnose. Så var der også, du sagde, hvad kunne I lære hinanden? Nej, absolut ingenting. Burde det ikke 5-6 mennesker i et hus, som alle sammen var 16 år, som alle sammen havde den diagnose? Ja, sådan noget der. Altså, var det dog vanvittigt? Hvad skal de kunne hjælpe hinanden med? Sindssygt system. Altså, for det første skulle han aldrig have haft den diagnose. Han fejler ikke et hammerslag. Nej, overhovedet ikke. Altså, men han har fået at vide, at han har en identitet nu. Han har lært at tænke om sig selv. Han er unormal. Ikke? Og det giver ham aggressioner. Det er da klart. Altså, hvis du hele tiden får en label på, at der er noget galt med dig, og så får du noget medicin oveni, som gør dig vanvittig og aggressiv. Altså, og så bliver du mere og mere syg, og så skal du have hævet dosen, ikke? Ej, hvor er det ondskabsfuldt. Han er jo bare normal, altså, fordi han vil gerne arbejde, han er lidt ild i rummet, ligesom de fleste drenge, og så vil han gerne gøre nogle ting. Så skal du bare ud i marken og lade nogle køer. Det var der sket i gamle dage, så skulle han, når man høstakker, der skulle flyttes, altså, så gik han træt i sengen. Der var ikke meget af det HD dengang, det var bare det var der i hvert fald ikke. Spændt kul, altså. Det var i gamle dage. Det er da klart, det får ADHD, hvis de skal sidde og glo på en computer altid, specielt drenge. I gamle dage ville man vel have kaldt dem flittig, altså. Det vil jeg tro. Fuldstændig. Altså, det var sådan en fyr, der tog fat, altså. Ja, men det sagde vi jo til ham. Vi ansatte ham. Virksomhed. Vi sagde bare, der er ikke spor i vejen med dig. Du er bare flittig, og nu fungerer han helt fantastisk. Og det bare kører derudad. Det er jo en anden ting, som man tager ud af samfundet, ikke? Vi må ikke være flittige, jo. Nej, det er noget. Hvis man er flittig, så er sådan, du er sådan en, er du arbejdsnarkoman, og altså, man skal jo skynde sig hjem, og man må ikke lave noget, og hvis ikke man sidder man får stress. Jeg tror, man får stress af at arbejde. Folk får stress af ikke at arbejde. Jeg tror faktisk, nogen tror det. Man får stress af at arbejde. Vanvittigt. Man får ikke stress af at arbejde, man får stress af alle de problemer og den ondskab, der er i samfundet og i familierne, og alle de brud og alle de onde ord, som bliver talt til en, og alt det negative, som man var udsat for, uden at man har fået det bearbejdet. Ja. Det tror jeg på, man får stress af. Og alle de forventninger, man har, altså, det er jo ikke det, man arbejder meget, det har man har forventninger om, man skal nå et eller andet, man ikke når. Det kan man selvfølgelig blive stresset over. Fuldstændig at gå hele tiden og tænke over næste weekend og ferie, man skal have. Det bliver man jo lidt stresset over, at man ikke har penge til det. Ja, eller kæresten, eller relationen, altså masser af ting. Altså. Man får ikke stress af at have et decent stykke arbejde, hvor man gør fyldest og... Jeg tænker på det der vanvittige med, altså mange gange tænker på, altså, hvis du har en storebror, du er 4 år, så har du en storebror på 12. Ja. Altså, hvor sundt er det lige? Ham på 12, han er blevet opdraget, han har lært nogle grænser, som er sunde. Han har fået en sund samvittighed i en god familie, ikke? Og så er den 4-årige, har en storebror, som han ikke kan lære alt med ham. Det er jo det, vi ser med Daniel og... Ja, det var det, jeg tænkte på. Og Adrian, ja, fuldstændig. Ja, du har måske en 8-årig, altså, så kan den 12-årige lære en 8-årig matematik, fordi den 12-årige, han ved godt, hvad der var svært ved det, den 8-årige ikke kan finde ud af, fordi han lige selv har været igennem det. I stedet for 2 8-årige, som ingen af dem kan finde ud af matematik. De kan jo ikke lære hinanden. Nej, det skal de i hvert fald ikke. Og sådan er det inden for alle områder, ikke? Altså, det er fantastisk sundt at være sammen med nogen, der er på et andet udviklingsstadie eller alderstrin, end man selv er. Og det har samfundet også ødelagt fuldstændig, at man går i klasser hele vejen op. Mentoring. Og når man bruger al sin tid sammen med venner, altså alle mennesker, alle unge mennesker, tror jeg, de lytter mere til deres venner, end de lytter til deres forældre. Og deres venner ved jo det samme, som de selv ved, og ved ikke det samme, som de selv ikke ved. De kan ikke hjælpe hinanden. Vi kommer vidt omkring os. Så siger vi hej for nu, ikke? Så kører vi videre. Kører vi videre. Nu er det blå. Hej.